Det vi får med herfra i dag, det er at præge en masse unge mennesker. Fortæl dem lidt om transport og logistik. Det er jo selvfølgelig en vigtig branche. Vi har rigtig mange virksomheder i Padborg, og gerne tiltrække unge arbejdskraft og sørge for, at de får en god uddannelse og en god start på fremtiden. Padborg Elevforum får rigtig meget ud af at være med her på Karrieremessen i dag. Vi får vagt en interesse for det at tage en erhvervsuddannelse, får brudt med nogle af de fordomme, der hedder at tage en erhvervsuddannelse, og så får fortalt og formidlet om, hvor fedt det er at tage en erhvervsuddannelse i Padborg, en læretid, fordi vi har nogle rigtig fede virksomheder, og vi har nogle rigtig fede sociale fællesskaber. Vi er meget interesseret i, at vores virksomheder hele tiden har den rette arbejdskraft. Og ved at bringe virksomheder og afgangsfolkeskoleelever, men også afgangselever fra ungdomsuddannelserne, sammen med 77 potentielle arbejdsgivere, så er vi med til at styrke, at de hele tiden har den rette arbejdskraft til rådighed.